it'd be cool to add some to it. Oh, he's a hip-hop fan. Yeah, that's why he's born to floss. As the homies like to say, flossing. Can't tell right now, but I'm just... That was the school down. That was the fly room. Yeah, I hate you, dude. Er du vildt træt af det gamle slik? Og vil det bare have noget nyt? Eller vil det prøve noget nyt? Vil prøve en Juicy Drop Pop! Denne Juicy Drop Pop er faktisk lækker. Det får sig blåbær, spændende cola og den mest interessante jordbær! Juicy Drop Pop! Jeg ved, hvad det her må være. Wow! Det er det bedste slik nogensinde! Det er jo Juicy Drop Pop! De kan få sig flere varianter! Juicy Drop Pop! Optagelse med lyd til mig. For helvede, Mathias. I sådan form. Cut. Optagelse nummer 2. Optagelse nummer 2 med lys. Værsgo. Den virker ikke. Nej, men så prøv at tage en. Ej, vi for helvede. Cut. Optagelse nummer 3 med lys. Værsgo. Der er det der soveshit i den, men... Cut. Optagelse 4 med lys. Værsgo. Cut! Kom nu for helvede, kom nu for helvede, kom nu for... Jeg fik helt sandt. Ja, cut. Optagelse med fjernbetjening 1. Værsgo. Det er en schnitzel, det var dig, der skulle bruge batterier i. Det skulle dig, der skulle putte dem i. Det var dig, der skulle sætte fjernbetjeningsscenen. Cut. Ja, cut. Optagelse med fjernbetjening nummer 2. Værsgo. Det virker kraftedeme ikke, mand. Har du trykket hårdt nok? Hvad med batterierne? Cut. Optagelse nummer 3 med fjernbetjening. Værsgo. Ja! Fuck! Det var ikke min. Farvel. Det var ikke min rundlæg. Cut. Optagelse bag sofa nummer 1. Og værsgo. Føler du dig trist i plads? Prøv en. Fuck, står det. Ny Juicy. Stop for. Se. Cut. Optagelse nummer 2 bag sofa. Værsgo. Føler du dig trist tilpas? Så prøv. Hej. Cut. Optagelse bag sofa nummer 3. Værsgo. Føler du dig trist tilpas? Så prøv.
kom den nye Juicy Drop Pop.